I sagens natur indeholder hvedeøl selvfølgelig en lille smule hvede. Men det er faktisk ikke hveden, der er den primære forklaring på det specielle aromabillede, som de her øl ofte har. Det er mere gæringen, og i nogle tilfælde altså også forskellige typer aromatisering. De har det til fælles, at de alle sammen er meget frugtige, og nogle gange så kan det næsten være helt bananagtigt. Andre gange kan det være lidt mere varme, krydret, så lidt dybere i tonerne. Og så er det klart, at hvis man begynder at arbejde med forskellige aromatiseringer, det kunne være koriander, det kunne være citrus, jamen så begynder hele billedet jo at rette sig efter det. Man kan sige, at de har alle sammen nogle træk i forhold til teksturen. De er meget bløde, runde. Ofte vil de være uklare, og det skyldes jo gærsvæv, og det kan også være selvfølgelig rester fra hveden, som jo også er med til at skabe lidt uklarheder. Men meget friske og ofte også lidt over et lidt sødere ende af skalaen. De er sjældent bitre. Så det er gode øl for dem, der måske ikke er så glade for bitterheden.